Velkommen til første lektion i hvordan man bærer sig ad på en Rust-server i Danmark. Dette er en helt ny server startet op af mig og 2 andre venner. Den er hostet i England, hvilket giver en god stabilitet og lav penge for danske brugere. Vi ønsker en god fanbase og en aktiv spilgruppe, da vi har brug for spillere hele tiden online, og du skal ikke grine. Men lad os starte med dette. Hvad er der nogen bedre start end en execution på en helt ny server? Vær venlig og tag plads, Gandalf. Dette er min ven, Gandalf. Han er en af de 3 admins, der er på serveren. Han har meldt sig frivilligt til at blive dræbt af mig og mine M4. Nu. Rust er et survival-spil, hvor det handler om at samle ressourcer og opbygge din egen base. Her på denne server har vi alting. Gode ressourcer, mange dyr, en god community. Nå nej, den mangler vi. Det er det eneste problem vi har. Vi mangler dig og andre spillere. Det eneste der skal til for at denne server bliver en stor succes, er at der kommer mange spillere ind, og der bliver opbygget en god community. Vi ses på Dnipros 24/7 server. Nej, han bliver aldrig bag. Her er en lille nem guide til hvordan du joiner vores server. Du går ind på Steam og køber Rust. Hvis du allerede har købt det, åbner du det. Derefter trykker du på F1, og i kommandofeltet skriver du net.connect mellemrum vores IP, som du finder i beskrivelsen af denne video. Mange tak. No shots. Ingen af mine på. Kør du bare på.